Så i dag tænker jeg, at vi skal simpelthen snakke om terrible parenting. Og hvordan er vi lige anslår. Jeg ved ikke, hvad man siger. Anfælder den. Så jeg har tænkt mig, at mig og Kyle, vi skal have en lille sprogtime i dag. Kyle, kan du sige fuck you? Fuck you. Kan du sige røvhul? Høj. Kan du sige, jeg elsker min mor? Elsker du mor? Kan du sige, luk røven, mormor? Lad have mormor. I know, I am a terrible parent, but I love it. Nej, så stille. Kan du sige, hold kæft? Hold kæft. Kan du sige, prøv lige at sætte dig ned. Hallo? Kan du sige røv og nøgler? Halleluja. Kan du sige pikhoved? Pikhoved. Kan du sige poller? Poller. Kan du sige verga? Verga. Kan du sige chupa mi verga? Ja. Så siger det. Kan du sige mor sej? Mor sej. Kan du sige møgkællinger? Møgkællinger. Det var så dagens sprogtime i dag. Jeg håber, I nød det. Hej hej!